Nå gør du så til min fru. Kommer maler nu. De havde. Og de bliver ved med at æde, for de stinker. Helt vildt. Wow. Så ser vi store der. Nu skal du bare se maven på maleren efterhånden. Prøv at se, hvor stor den er. Det er sindssygt godt. Kan du huske, hvor små de var? Ja, for helvede. Det var ikke andet. De var bare sådan nogle små bitte tutter.